Goddag, og velkommen til Musikama, vi kalder det TV, og vi har Leila Toft til at give vores kommentar på, hvordan vi har brugt vores Musikama-forløb. Nu sætter jeg mig her, det kan være, at I ikke kan se mig, men I kan se Leila. Og hvordan har I brugt Musikama i hverdagen i det her forløb, vi nu har? Vi startede op med at bruge det i idræt i de yngste klasser, med som en del af afspænding, enten som startaktivitet eller som slutaktivitet. Og det blev egentlig så populært hos dem, at vi også tog det ind som nogle længere forløb. Der brugte vi det så som mere fortællende afspænding, afslappning, men også at de engang imellem lige måtte strække sig op og lige bevæge sig lidt og finde et andet sted også at placere sig. Det var også vigtigt for nogen, som ikke kunne ligge så lang tid. Så har på skolen her vores 0. klasser, vores 1., 2., 3. brugt det også. Og de har så brugt det som en morgenaktivitet, sideløbende med, at vi også synger morgensang, og så har brugt den her. Eller har brugt det som et når kom ind igen efter pausen aktivitet, efter de har haft en fysisk pause, hvor de har bevæget sig meget og leget ude. Og så er kommet ind, og så har været den med, nu er vi tilbage igen. Og i de sammenhæng, der har vi brugt bogen mere til udgangspunkt i både de fortællinger, der er, og set på de her.